Okay, nu har vi så fået La Appartementet. Sådan ser den ud. Det her, det er soveværelse number one. Går vi ud her på terrassen. Det her, det er soveværelse number two. Og så har vi... Den går vi lige her. Kom så. Der står pæle her. Og så lige et toilet herinde, men det er fuck. Og så har vi soveværelse nummer 3. Det er master bedroom. Og nu har vi lavet... Kan vi ikke lave til en Facebook-afstemning? Om hvem der skal have... Det kunne vi også godt. Men nu gør vi sådan her. Nu siger vi sten, saks, papir om hvem der er første vælger til værelsen. Meget demokratisk. Bum. Og så kommer vi her. Okay, sten, saks, papir. Rigtig mod tøven, ikke? Nej. Ja. Hvad? Kom nu. Sten, saks, papir. Ja! Stop, stop. Kom nu. Okay, 1, 2, 3. Sten, saks, papir. Okay. David vandt, jeg blev nummer 2. Palle. Loser!